For mig handler sommer ikke nødvendigvis om bikini body season, eller finde det tøj, som jeg føler mig mest komfortabel i, fordi det sidder stramt, fordi det er varmt. Det handler om at finde det tøj, hvor man kan se, at jeg sveder mindst i. Det løber mig ned ad ryggen. Hvordan skjuler jeg det? Det løber mig ned ad benene. Hvordan skjuler jeg det? Her forleden, da jeg stod i metroen, ikke? Jeg havde en lang, flot, hvid nederdel på. Det tog mig 3 stops, så kunne jeg begynde at mærke min røvsved løbe mig ned af baglåret. Hele vejen ned til anklen. Hele vejen ned til anklen. Jeg havde klipklapper på. Jeg trådte i mit eget sved. Var ved at glide i mit eget sved. Jeg tænkte, kan folk se det her? Kan folk se, at jeg danner en pøl? Det var fucking ulækkert. Lige meget om det er metroen om vinteren, og det er varmt, der står med mit overtøj på og min pædagogjakke. Jeg sveder, det drypper ned ad ryggen. Det er lige meget om det er sommer, og det er godt vejr udenfor. Jeg sveder, det drypper ned ad ryggen. Jo, okay, bevares fint. Hvis det bare var i armhulerne, så giv mig det Botox. Det er hele kroppen. Det er hele kroppen. Jeg har sådan et minde fra sidste sommer om, at jeg stod på en natklub til en lancerings efterfest, og jeg havde en pæn trøje på, der var så fucking varm på den her natklub. Og så var der en fyr, der lagde hånden på min ryg, og jeg lavede den her, jeg gik i brug, fordi jeg var våd af sved. Det dryppede, og han lavede den der. Og jeg lavede den her. Det er også bare sygt mærkeligt, fordi jeg er ret kuldskær af natur. Indtil jeg ikke er mere, indtil jeg sveder. Og det værste er, at der skal intet til, så sveder jeg. Men der skal heller intet til, så fryser jeg. Så når jeg er helt dækket og våd af min egen sved, og der så kommer den mindste brise, ikke? Skyd mig i hovedet.